Godmorgen. I dagens video vil vi tage et nærmere kig på Ilux HTT 4 Pro elektrisk scooter. Det er en mellemstor elektrisk scooter, udstyret med robuste 8 og en halv tommer luftfyldte dæk. Den har en behagelig gummibase at stå på, en integreret støtte og en opladningsport i bunden. Denne scooter drives af en 350 watts motor, der kan nå en maksimal hastighed på 30 km i timen og en maksimal rækkevidde på 35 km. For din sikkerhed har vi integreret en mobilapp, der giver dig mulighed for at justere hastighedsgrænsen, låse din scooter og indstille en fartpilot om nødvendigt. Den har en solid aluminiumsramme med en IP4-klassificering for at beskytte mod regn. På venstre side finder du en ringeklokke og en bagmekanisk skivebremse, mens der på højre side er en gasgreb. Den er også udstyret med en flot LCD-skærm, der viser din hastighed, batteriniveauet og tilstanden, herunder langsomme, mellemstore og hurtige indstillinger. Samlet set er Ilux HTT 4 Pro elektrisk scooter et pålideligt og praktisk valg for dem, der leder efter en mellemstor scooter. Tak fordi du lyttede. Vi håber at tale snart om et andet spændende produkt. Hold dig opdateret og kør sikkert.